Der var det. 18.13. Sundhedspersonale fra Region Hovedstaden er troppet op under uret på Københavns Hovedbanegård. Og vi breder os ud. Men det magiske tal dækker ikke over et klokkeslæt. Hvis jeg siger 18.13, hvad tænker du så på? Så tænker jeg på nyhederne. Så har det måske noget med skader at gøre. 18.13, det er det nummer, der lige er oprettet, hvor man kan ringe, hvis man er i tvivl om, hvor man skal ringe hen, hvis man er syg. Har du fået denne her? Ja. 1813 er nemlig nummeret på Region Hovedstadens nye 24-timers akuttelefon, der er åben fra den 30. januar. Gratis telefonlinje, hvis du bliver syg eller kommer til skade? Jamen, du skal bruge det, når du føler, at du har brug for hjælp, og du er i tvivl om, hvor du skal gå hen, og hvor meget egentlig du har brug for hjælp. Så kan du tage telefonen og ringe til 1813. Telefonen er bemandet af erfarne sygeplejersker, som er blevet uddannet til at vurdere skader og akut sygdom gennem en telefonsamtale. Det er gratis kaffe. Altså, vi håber meget på, at det betyder, at der er færre, der søger os, af dem, som ikke fejler ret meget, så de slet ikke kommer. Og jeg vil tro, at måske 20% af de patienter, vi har, de vil ikke komme til akutmodtagelserne, fordi de har fået godt råd af en sygeplejerske i 1813 akuttelefonen. Morgen, ny akuttelefon 1813. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Jeg synes, vi har haft for lidt af det førhen, så ja. Det kan jeg kun give jer. Jeg er rigtig glad, at I gør det her. Jeg synes, det er meget positivt. 1813 er en ekstra service til Region Hovedstadens borgere, men det erstatter ikke nogen af de hidtidige muligheder. Man kan stadig henvende sig på akutmodtagelserne og akutklinikkerne, ligesom man selvfølgelig også stadigvæk skal ringe 112, hvis det er alvorligt. Det er jo meget vigtigt, at den bliver brugt, den her telefon. Og vi får den i omdrejninger her fra starten, og at folk er klar over nummeret, når de har brug for det. Så de skal jo høre det mere end én gang. Godmorgen. Vil I have en folder om ny akuttelefon?